Klimakrise, biodiversitetskrise, drikkevandskrise. Vi står i en meget alvorlig situation, og der er ingen tid at spille. Vi komme her til ved, at landbruget har effektiviseret, intensiveret og producerer stadig mere mælk og flere grise. Det har uhyggelige konsekvenser for vores miljø og natur. Og det står i vejen for, at Danmark kan blive et grønt forgangsland for at vi kan nå vores klimamål. Samtidig står det klart, at landbruget økonomisk er en underskudsforretning for Danmark. Uden en årlig offentlig støtte, det er der svar til at aflyse to helgedage, så vil landbruget gå nedenom og hjem. Det bliver vi nødt til at handle på som regering. Danske børn skal vokse op og have mulighed for at opleve summende bier, lærkesange og kvækkende frøer. Vi skal igen have rent drikkevand i hanerne og et sundt havmiljø. Vi kan ikke længere lade stå til. Og vi har vist før, at når vi står sammen som samfund, som under corona, så kan vi gennemføre store og nødvendige forandringer. Og nu skal vi stå sammen igen. Vi skal gøre op med årtiers forfejlede landbrugspolitik. Naturen skal have mere plads, og vi skal hjælpe dansk landbrug med at omstille sig til fremtiden. På markerne skal de dyrke mad direkte til mennesker, og ikke som i dag foder til dyr. Køerne skal selvfølgelig ud på ingen og græsse, og grisene skal ud af stallene og have lov til at rode jorden med deres tryner. Og derfor giver det sig selv, at der skal være lang færre både køer og grise. Vi danskere skal vende os til, at kød er noget, vi kun spiser fredag aften og ved særlige lejligheder. Og vi skal vende os til at betale prisen for, at kødet kommer fra dyr, der har haft anstændige forhold. For kun på den måde kan vi løse de voldsomme kriser, vi står i?